Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på Pallogården Mommes ekstra kanal. I dag der skal vi faktisk noget, Momme, som jeg altid har set frem til. I biffen? Det står lige der, ja. Jeg skulle lige til at afsløre det. Men simpelthen, vi skal i biografen for første gang nogensinde i udlandet. Og det er med noget, jeg har glædet mig til. De sidste par dage har jeg søgt lidt på det. Okay, hvilke gode film går der? Der går så to gode film. Men i den her biograf, der viser det sig så, at der kun er en af de film, som jeg har kigget på. Skynd ned i kommentarfeltet og skriv lige nu, hvad er det der for en film, vi skal ind og se? Den er jo lige der, venner. I forhold til 5 sekunder, og det står på bulgarsk. 5, 4, 3, 2, 1. Det er selvfølgelig Godzilla imod King Kong. Du ved ikke engang selv, hvad den hedder. Nej, det er et eller andet. Jeg ved bare, King Kong og Godzilla er med der i. Og billetterne herinde, Momme, de var sindssygt billige. 40 kroner stykket. Altså 40 kroner stykket, venner, for at komme ind med briller og hele muligtjavsen. Overvej, den er i 3D. I 3D. Overvej lige i Danmark, der havde det mindst kostet 120 kroner, altså. Jeg tror, det havde kostet mere med 3D. Altså måske 150 kroner per person. 150? Jamen, det er nogle dyre biografer, jeg går i. Ja, okay, ja, det kan jeg godt høre, men i hvert fald 120-150 normalt. Og det sindssyge, det er jo, at det er præcis samme film, men fordi man ser den i Bulgarien, så koster det bare en tredjedel. Altså, det er vildt, men jeg har også hørt det der med, at man bliver tilbudt alt derinde. Altså, der er både is, der er slush-ice, der er slik, der er popcorn i alle mulige forskellige smagsvarianter. De har det hele. Så mommebilletteren har jeg her i lommen, og så tænker jeg simpelthen bare, at vi skal ind lige herover lige nu, og så starter filmen her om en halv time. Det er med noget, jeg glæder mig til det her moment. Det er stejligt lige at få sådan en lille break, hvor man kommer i biografen. Hvis man så virkelig er træt, så kan man jo bare lukke ind og så lige tage en lille skraber. Nej, vi forventer review af filmen bagefter. Nej. Nå, jamen vi tager lige en update, når de ikke ser, at vi filmer. Rotte. Det er ikke en rotmomme. Så altså, en... Jeg ved ikke engang, hvad det er, det der. Det er en gild, det er ikke en gild, det der. Og hvad hedder de nu? Momme, jeg skal også hen og købe noget herinde. Der er slikbæksen lige herovre bag os. Overvej lige, hvor flot der altså faktisk er herinde. Det er jo faktisk imponerende. Og altså, den er pænere end biografen i Aalborg. Det synes jeg virkelig også. Det er så sjældent, at biografen. Ej, hvor er det fint, mand. Det er sindssygt nok det her. Der er eddermame is herinde, og det er endda sådan noget frisklavet italiensk is sat ud til. Ikke dårligt. Hvis der er nogen, der kan bulgarsk, så skriv lige, hvor meget det koster. Jeg er ikke helt sikker på, hvad noget af det der betyder. Men de skriver, når de er åbne på engelsk, men ikke, hvad man kan købe. Det forstår jeg så ikke helt. Okay. Nu begynder der lige noget, der er også vin. Ikke engang så dyrt. Sådan en flaske, der koster 40 danske kroner. Og man får endda glas med og det hele. Ja. Det kunne godt være noget for mig. Sådan med sådan en glas vin indtil Godzilla og King Kong. Jamen altså, jeg bestiller det hele her, Momme. Jeg bestiller både slåsas til os, popcorn til os og to store Pepsi Max til os. Vi skal ikke gå ned på noget, men altså ærligt, jeg tror virkelig også bare, vi er de eneste, der kommer til at være i hele biografen. Altså, det er en kæmpe popcorn, hun lige er kommet med. Just mix them, thank you. Det er altså også sindssygt. Der er en slush-ice-maskine herhjemme. Ej, det glæder mig virkelig, virkelig til. Jeg var sindssygt tørstig. Der skal man heller ikke lide mere overrasket over det. Det er faktisk det helt samme, ligesom Danmark. Bare der er en slush-ice-maskine. Ej, der er også slush-ice i Danmark jo. Med alle mulige fede smag. Det har jeg faktisk aldrig set, tror jeg. Men det er også fordi, jeg altid smuler slik ind, så jeg kigger engang på at købe det derinde. Så jeg overvejer... Jamen, du skal da ikke smule slush-ice ind. Nå, du aldrig derinde og kigge. Nej, det er rigtigt. Jeg kan også se begge dele. TikToks. De koster 8 kroner stykket. Skal du have en pakke TikToks med, Paluk? Ej, jeg hader TikToks. Jeg ved ikke engang, hvad det er. TikToks. Ej, de er virkelig gode. 8 kroner. Altså, vi kan jo ikke engang bære alt det her. Jamen, hvad sker der, Momme? Hvor fanden har du brug så meget? Jeg skal virkelig ikke tabe det her nu. Der er lige blevet åbnet, og vi er de allerførste, der kommer ind i biografen. Hun har lige akkurat åbent døren. Det er noget vildt nok musik, de spiller. Og det er rulleteksterne. Ja, okay, fair nok. Er du med, Momme? Jeg kan ikke se noget. Der var meget høj lyd. Jeg troede, du var mere luksuriøse sæder. Det er nærmest helt creepy, det her. Så blev der stille. Nu er der lyst. Ej, jeg kommer til at zoome helt ind i mørket. Ej, det er som om, det skulle du ikke. Vi har så meget her. Jamen, ærligt talt, det er jo fuldstændig sindssygt. Nej, det gjorde du ikke, det der. Jamen for satan da. Jamen seriøst, du bliver nødt til at tage det her, ellers så taber jeg sodavanden. Tag det lige for mig. Ja, jeg skynder mig lige. Seriøst, det vil jeg gå galt det her. Jeg kan ikke engang redde den. Den står... Du bliver nødt til lige at tage den øverste. Den her, den står støtter på min arm. Ja. Yeah. Jeg holdt den her med en lille finger. Perfekt. Så langt så godt. Der er stadig zoom ind, din køder. Jamen jeg kan ikke zoome ud, altså. Ja, det siger jeg godt nok også, men altså nu er vi inde, og lige om lidt starter filmen. Vi kan ikke rigtig filme noget fra filmen, venner, men nu fik jeg i hvert fald en biograf at se, men Momme, jeg troede sæderen var mere luksuriøse. Jeg skal bare sidde nu, jeg sveder så meget efter den tur herinde. Er det ikke engang liv? Lad os lige få slået røven i sædet. Tror du også, der er kinospil her, hvor man så skal downloade en app, og så kan man vinde sådan et cruise til Oslo eller eller andet? Altså, der er en chance for det, men det der irriterer mig endnu mere. Jeg kan ikke engang læne sæderne tilbage. Nej, det er faktisk altså, ikke nok. Jeg skal sidde sådan her, jeg kan overhovedet ikke falde i søvn i dag. Men jeg skulle heller ikke komme i biografen for at falde i søvn. Nej, man sidder faktisk ikke sådan helt vildt godt. Nu er der 10 minutter til filmen starter, og der er ikke et øje i biografen. Det vilde er også, at der kører slet ikke nogen reklamer. Altså, jeg forstår ikke lige, hvad der sker. Lyden på dem kører, men der er ikke noget på skærmen. Jeg ved hvorfor. Hvorfor? Det er fordi, der er ikke nogen, der gider at køre sig ind til reklamer, når der alligevel ikke er nogen i biografen. Der er helt grå skærm, og der er 10 minutter til filmen starter. Har du fået grå stær, eller hvad siger du? Grå skærm. Nå, for du er ikke grå stær, vel? Nej, endnu. Det håber jeg ikke. Skål! Jeg har det godt med sodes, med slush-ice. Og så med en masse popcorn. Så venner, det her det er sgu Bulgarien, og det er bedst op med skankerne. Ja, husk at tage skoene af. De rører ikke, så må man gerne.
Hej. Jeg har aldrig skulle tisse så meget før. Altså, jeg skal virkelig også tisse. Jeg skal seriøst tisse. Nej, ikke lige så meget, som jeg skal tisse. Det er det, jeg står og siger. Jeg skal virkelig tisse. Tisse stille. Jeg skal bruge toilettet. Wow. Kom med. Jeg skal bare finde toilettet det samme, for jeg skal virkelig tisse. Ikke lige så meget som mig. Tisse stille. Tisse stille. Jeg skal tisse med. Jeg skal tisse først. Ej, hvor er det sindssygt, det her. Der er han. Det er ham selv. Ej, jeg skal seriøst tisse. Det er fuldstændig. Ej, han er lige der. Og hvor lugter det også bare hernede? Mor! Tisse, jeg skal. Nej. Det kan jeg sige, baglokale. Jeg ved ikke. Hvor er vi kommet her? Ærligt, jeg ved det ikke. Altså. Der dufter også burger lige pludselig. Altså, der dufter virkelig af burger. Det her, det er jo ikke et sted, men... Altså... Ej, helt lidt. Jeg tisser i bukserne. Jamen, det går jo også med. Altså, hvordan fanden kommer jeg ud herfra? Jeg skal op ind så lidt. Det er helt umuligt, det her, venner. Ej, hvor skal jeg tisse? Nu kommer der også en budbring. Thank you. Det synes jeg også, det er rigtigt. Endelig. Godt så. Vi ses på den anden side. Snart om længe fik vi tømt blæren, men over at komme tilbage igen på hotelværelset. Og Paluk, hvad synes du om filmen? Først og fremmest vil jeg lige starte med at sige, hold nu op, og var det bare en frød for øjet at få pisset af. For hold nu, kælderen har lukket, jeg skulle pisse fra starten af filmen. Så kunne man jo have gået på toilet inden filmen. Ja, men det gad jeg ikke. Nogle gange så er jeg dårlig, sammen hvis jeg vågner om natten, når jeg skal tisse. Altså, så bliver jeg bare liggende, og så holder man ind til morgenen. Det er simpelthen bare dårlig om natten. Det kan jeg godt love jer for, venner. Til gengæld vil jeg sige, nej, hvad synes du om filmen? Må man have lov at høre det? Det var ikke noget specielt fra min side. Altså, jeg havde jo meget hellere gerne have set den der hedder The Marksman. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jo, jeg tror, problemet ved det, det er, at den slet ikke kører i biografen lige nu. Det er en eller gammel plakat, du har set. Nej, den kørte i en anden biograf. Der kørte den i nemlig. Så jeg havde nemlig været inde i en anden biograf. Og der så jeg altså, den kørte, men den kører selvfølgelig ikke i alle biografer her i Sofia, for der er over 100, mand. Men i hvert fald, den var sgu meget god, og jeg elsker bare King Kong, altså han er bare mig med en, altså. Det er også fordi, King Kong og vi har lige store bøffer. Jeg har slet ikke set nogen af filmene før. Det var bare fordi, det kun kostede 40 kroner. Problemet var de der 3D-briller der, jeg ved ikke, om det er fordi, jeg bruger linser eller sådan noget, så jeg følte hele tiden, jeg sad og var helt skældret, og det irriterede mig hele tiden. Jeg ville meget hellere bare se den, hvor man altså bare helt normalt. Jeg ved, hvem du var i filmen. Du var ham drengen der, som der var med de der to på tur, ham forskeren og hende der pigen der. Ham der til sidst. Kan du huske ham? Ja, han var med i hele filmen. Men det fede ved filmen, det vil jeg så sige, at det var, at faktisk meget af filmen, i hvert fald slutningen, den foregik i Hongkong. Både Paris og Yulu kunne man se, som, altså mig og Paluk har jo været i Hongkong. Og hvis I ikke har set nogen af Hongkong-videoerne, så kommer der lige et kort til hele playlisten heroppe i hjørnet. Jeg krydser fingre for, at jeg husker at sætte det på, mumme. Nej, det skal du bare gøre. Men ja, det var i hvert fald sjovt, at man ligesom kunne se de steder, man selv havde været. Og så bare King Kong, der kommer og trampede på det hele. Ja, det kunne jeg godt lide. Men nu har det her eddermame også bare medført, at vi er blevet ekstra trætte. Hold op. Der går ikke lang tid, siden jeg skal sove. Jeg skal eddermame sove her, inden klokken overhovedet bliver 8. Derfor må vi også ellers have slutte af for den her video, så tusind tak, fordi I gør os med. Skriv, hvilke lande vi ellers skal tage i biografen i. Jeg tror, der er mange lande, hvor de altså dopper filmene, altså sådan snakker deres eget sprog ind over den. Den her, den var heldigvis på engelsk, ellers havde det overhovedet ikke givet nogen mening. Det gør de blandt andet i Polen, siger min mor, så derfor skader man med bare ikke i biografen i Polen. Men igen, tusind tak, fordi I gerne gør os med. Glem nu ikke lige at smide det der like, og hvis I endnu ikke har subscribet, der kommer der en sporvogn, momme. Men hvis I endnu ikke har subscribet, så skynd jer ned og gør det, det vil vi i hvert fald sætte kæmpe stort pris på. Og ellers så ses vi altså bare i vores næste video, venner. Kan I have det, som I ser ud? Møgne!